eksponentiel funktion. Og jeg begynder med, jeg bruger den her form her, og jeg kigger på de der 2 punkter, ikke? Og så starter jeg med at sige y2 divideret med y1, og det bliver så lige med b gange a i x'ene, divideret med b gange a i x'ene. Eller, ja, det er rigtigt. Sådan der. 2 og i det. Og så fordi at b og b det er de samme, så går de ud med hinanden. Og så kommer der til at stå, at y2 divideret med y1 er lige med a i x2 minus x1. Og grunden til, at det bliver minus, det er fordi, vi bruger den der, ikke? Den der form. Ja, okay. Og så kan vi lige sige, så finder vi lige roden af det. Og så gør vi sådan her. Og så siger man så x2 minus x1. Og det bliver så y1 2. Omvendt. Du skal bare lige huske det her. Omvendt. Nej. Men jeg så det ikke. Ja, okay. Jeg har lige lavet en lille fejl, så kan man lige den af. Ja. Og det er så lige med ja, og så kan man så sige, at de der 2 de gør sig ud mod hinanden, fordi det er det samme. Og så kommer det til at stå hernede, at x2 minus x1 er lige med, eller nej, ikke lige med, men så kommer det til at stå hernede 2. Og det er så lige med. Og så har vi fundet. Tilbage til mig. Er det startet? Nå, ja. Hej, jeg skal vise b nu en eksponentiel funktion. Og ja, nu er det bare b. Man starter med at sige y2, og det er lige med b gange a x2. Ja, og så, så bliver det lige til det her. A x2, og det er lige med b gange a x2 divideret med med a i x2. Og så går de her så ud med hinanden, og så har vi fået isoleret b, så nu vil det bare sige, at y2 divideret med a i x2, det er lige med